Det startede med, at negerbolle blev et ord, man ikke længere måtte sige. Og pludselig så hed tykke mennesker ikke tykke mennesker, men folk med et alternativt BMI. Og nu er halvdans bøger censureret, så de ikke indeholder ord som hottentot. Men når paludan siger perkersvin på TV, har vi ytringsfrihed, så det må han selvfølgelig godt. Det er blevet så svært at navigere på den her såkaldt politisk korrekte sti. Man må fame ikke sige noget mere af frygt for, at en eller anden klovn skal blive en af dem, der får ondt i røven over noget, der ikke har med dem at gøre. Ondt i røven, så før du siger noget, må du hellere huske at spørge, om der er nogen, der repræsenterer det der moral. Ellers ved du egentlig ikke, hvad der er okay at sige. En gang blev folk ikke stødt så let. Kan du huske, hvordan det var? Den tid, den var så rar. Det var den gang, vi kunne grine sammen. Og dengang Pippi stadig måtte have sin far. Man må ikke engang klæde sig ud til fastelavn som en hyldest til en sort ekspræsident. Det gør efterhånden mere skade, end det gør gavn. Hey Danmark, vi kan sgu ikke være det, vi kan. Der får ondt i røven over noget, der ikke har med dem at gøre. Ondt i røven, giv dem en hæmoridecreme, og så er det hjem og smør. Hvis der er nogen, der repræsenterer det der moralske politi, så forsvind, vi vil sgu egentlig helst være fri. Åh, kan du huske det, mand? Dengang, hvor vi bare var glade for hinanden, hyggede os til trods for vores forskellighed. Dengang, hvor en feministisk veganer sagtens kunne være i stue med en kristen og stokkonservativ mand, der stemmer DF, og de kunne drikke en øl sammen, grine med hinanden og af hinanden, uden at nogen behøvede at blive uvenner over det. Så glem nu dem, der får ondt i røven over noget, der ikke har med dem at gøre. Ånd i røven, giv dem en hæmoridecreme, og så er det hjem og smørs der. Nogen, der repræsenterer det der moralske politi, så forsvind, vi vil sgu egentlig helst være fri. Ja, forsvind, vi vil egentlig helst være fri.